Volkswagen er kompromisløs køreglæde og kvalitet. På samme måde går vi hos Volkswagen Svendborg aldrig på kompromis med god kundeservice. Du kan trygt træde indenfor i vores store salgsudstilling, hvor vi står klar til at hjælpe dig. Vi bruger meget tid på at sætte os ind i vores kunders ønsker og behov, så vi kan finde den helt rigtige bil til dem. Og alle kunder får den samme gode service. Hos os kan du både se og prøve et stort udvalg af Volkswagen. Også de allernyeste modeller, inden du træffer din beslutning. Kom ned til en uforpligtende bilsnak hos en forhandler, der sætter personlige relationer i højsædet. En bil er en stor investering, og der er mange ting, der skal overvejes nøje, også når det gælder finansiering. Hvem der kører bilen, blander vi os ikke i. Vi kan tilbyde flere løsningsmodeller. Køb, finansiering, operationel leasing og finansiel leasing. Ved at hjælpe dig med alle aspekter af bilkøbet, sørger vi for, at du kører glad herfra. Og som så mange af vores andre kunder, kommer du forhåbentlig tilbage, når du overvejer dit næste bilkøb.